Hej, jeg hedder Laurits, og jeg er forsanger i Minus, og jeg håber, du vil bruge lidt tid på at lytte med her. Se og Hør har i februar sat en udfordring i gang, hvor Natasha Krone, Maria Montel, Kåre Kvist og Kjeld Haik skal se, hvem der kan samle flest penge sammen til organisationen Familier med kræftramte børn. Vi er rigtig mange, der har haft kræft tæt på livet, og det er også vigtigt at støtte op om forskningen inden for kræft, men det er også super vigtigt, at vi gør noget for dem, der lige nu kæmper mod den her forfærdelige sygdom. Min ven Sonny Kagara, som er magisk entertainer, er blevet udvalgt til at udfordre de her 4 kendte danskere. Så da Sonny ringede til mig her i starten af måneden og fortalte om den her indsamling, satte det en masse tanker i gang. Og i Minus var vi hurtigt enige om, at vi måtte kunne gøre et eller andet. Så for at vi kan hjælpe, har vi knoklet for at få en single klar, som nu ligger til download. Singlen Running Man koster 10 kroner, og pengene går til Sonnys samlede pulje, som derefter går til familier med kræftramte børn. Der er nogle små omkostninger ved det hele, men for hver download, så kan vi give 8 kroner videre til familier med kræftramte børn. Under den her video er der et link til, hvor I kan købe singlen. Og så er der også et link til hjemmesiden for familier med kræftramte børn og til Sonny Kagaras hjemmeside. Og så kan I også klikke ind på vores Facebook-gruppe. Vi håber virkelig, at vi vil være med til at sende det her rundt til alle I kender og dele det på Facebook over alt, hvor I kan komme til det. Og ikke mindst så håber vi, at I vil købe singlen og være med til at hjælpe mennesker, der har brug for det. Jo flere singler vi får solgt, jo flere penge kan vi give videre. Og det kunne være så fedt, hvis vi kunne give dem en hel masse. Så hjælp os med at hjælpe familier med kræftramte børn. Tak skal I have.